very nervous. I can feel it. But I have to be a bit late. The bride is always late. Passer du lige på hende? Det er godt ud. Jeg har allerede trænet mig. Gud i den ene side. Og snak. Og når de kommer tilbage, så vil festlighederne starte lidt højere. Så lad os lade dem få noget tid. Det var men du har også gjort det. Ja, det må ikke sige på kompakt. Så kan du godt.
Senere fedt. Jeg synes også, at baggrunden er lidt politisk. Jeg har ikke taget en øregang på, jeg synes, det er lidt rart, hvad andet der Kan du ikke? Jeg er ikke god. Den må du selv lige lægge hovedet med. Can I get this one? Ja. Jeg skal ikke have. Så går du bare ned højere i gulvet. Længere ned der var. Jeg har lige skruet op med så kan det godt det. Okay, ja, det er selv. Jeg var der så godt. Ja. Flooper, ikke en flooper. Jeg lød forkert. Ja, det gjorde det.
det gør du. Så skal du til Løje. Vinke. Franco. Det er ham, der får stil for dig. Ja. Vær noget for nogen. Og mest af alt vær jer selv. Og vær jer selv nær. Det er, når I forsøger at være noget mere end I selv er, end I selv. Vær åben og ærlig. Det er usagt, det kommer til at blive. Det er ikke genkendt, at de finder fred, men i de mærker livet. Slip de gamle liv. Når kroppen lever, vender sindet til ro, og jeres bedste øjeblik sker oftest uden sindets mellemkomst. Alt storslået begynder med et. Bare ikke det særlige til senere, for i dag det er nok. Glem jeres alvors jeg. Tag jer selv mindre alvorligt, for ingen andre gør det. Tro på mirakel, måske kommer den dag aldrig. Livet bevæger sig hurtigt, og helbred kan svækkes. Børn vokser hurtigt, og forældre bliver ældre, og drømmen glider væk. Skål for Isabella og Luca. Vi skal blive siddende. Ja, skål! Men vi startede rigtig mange, og det var så mange var der ikke, der kom igennem. Men en fast ting, at man tog ud med drengene og hyggede sig. Til Luca for alle de gode minder. Tusind tak til Lisa for at have mødt dig. Vi har mange gode minder til gode. Der er vi mange sjove. Jeg ved ikke, om du har fået inspiration. Vi var på en hyggetur. God mad og sådan noget. Vi glæder os til mange flere minder mere i fremtiden. Vi ser frem til det. Så tusind tak. Han er klar på bundet af bøger, tror jeg. Skål! Nej, det kan der bare komme og sige mig over. Har du ikke fået det deroppe på kategorien? Jeg vil holde en plads til. Ikke fordi man bruger det. Gå ind i det tomrum efter være og smile med røde kinder. Med hver en lille fælde, hun burde være ved. Og resten af mit liv, jeg skal ikke være en folkemængde. I håber om at sige der. Jeg har nok plads ledet. Altid. Nej. Du vil også føle det samme, og du vil være det samme. Ja, Det vil hun have. og husk på, at der er kun et liv. Skål! Både alle de penge og de muligheder. Det var ja, men det var også, altså, jeg ved ikke, hvorfor det var hjertet. Han er flot. Så er han ude. Det var sgu da dig, mand. Jeg holder en tag, mand. Det er helt specielt derovre. Jan! Startet hus. Og startet jeres fælles liv sammen. Så er vi her. Passe under på hinanden. Han er lige løbet. Brug for at længe leve! Bare jeg kan gå ud.
Kom nu, lillebror! Sted! Kom nu! Kabal! Ja! Det er ikke noget, vi skal se nogen for meget. Det er en skrider, eller eller bare... Det er for mig. Jeg har holdt den igen. Det var ligesom... Kom på hvor fint det er. Nej. Ja, jeg tænker nok. Jeg tænker faktisk godt. Du ser bare ikke det. Så der var de der 21 ser. Så er det lidt. Der er så mange ting dedikeret til Rosenberg. Han får lov til at stå med det tid. Han får lov til at tage den ære. Fordi der ikke er så meget dedikeret til mor. Så vil jeg gerne dedikere noget til en mor, som har båret mig gennem så mange ting. Og båret mig igennem mit liv. Jamen, hvad er det? Det er kridt. Nej, det er morfar, der råber. Det kunne du godt. Ja, det kunne jeg godt. En kan. Ja. Altså, Oliver, det er åbenbart, og det gør det. Det må være sødsmart. Han kan sige, han kan ikke huske, hvad det hedder. Men der, rigtig jo lidt. Ja, det er det. Nej, det er det ikke. Ja. Gode venner. Mandebilledet, Jan. Mandebilledet. Jan. Hvorfor er Oliver så? 3 shots derovre. Det er den ene ting. Ja. Men to, der er jo en, der skal være sikkerhedsansvarlig for sådan en flyt, og skal stå og råbe dig. Du flytter dig, Max. Den store klaphat. Men det tænker mig også lidt bagefter, at der er ikke nogen af de andre, der ikke har sagt, at skal prøve lige. Ja, nej, så det er nogle sindssyge billeder, de har fået, at de har bare en helt anden sans for det Ja, altså det er lige før, end man selv har haft. Ja. Du ikke har styr på de der processer der. Så kommer der alle de der... Nu fortalte vi hans far nogle gange. Jeg tog lige mormor, men ellers så har jeg ikke fået penge. Og jeg har skåret det meste patos fra, fordi at, ja, ellers så kan jeg genføre det. Få den oplevelse for livet, eller blive hjemme og se om Luca, som vi lige havde mødt, og ridderen i den grå på en BMW. Hej, for kærlighed. I skulle flytte sammen. At vi kan holde ud af vores. Jeg ved godt, det kan holde ud. Jeg holder lige være de bedste og ærligste intentioner i dit hjerte. Og så er du bare skide god til at lave mad. Det er ikke meget endnu. Og det er ikke for. Så Sandt. Luca ramte sgu virkelig bullseye her. Og omvendt. Så helt igennem sympatisk ordentlig ung mand. Du vil gerne opnå noget med dit liv. Og det må man sige. Far plejer at sige, at gift er det ikke noget, man tager for ikke at blive det. Du er en meget modig ung mand. Men lov mig, at du kan stoppe på det på en måde. Tillykke.
Der er onsdags hovedpine nu. Så der er ikke noget, der hedder hovedpine onsdag. Så knipper I. Så er der nok sgu, hvad det hedder ikke, det er i gang med. Sådan i. Okay, så lægger vi tidsmanden ned i. Ja. Hvor mange tidsmænd har du lige? Pyt. And someone the other was Men det var bare at sige, det er jo, vi må